2010. Temaet er kvindeboksning, som vi alle sammen nok ved. Vi har 4 modeller, der bliver gjort vildt lækre og smidt i noget Everlast-tøj. Det handler nemlig om, at de 4 modeller skal være kamplækre. Og vi har en masse forskellige idéer til, hvordan det skal foregå direkte. Lyset reflekterer, og ringene skinner. Spejlet fortæller mig, at natten bliver fyldt med minder. Så cool som du er, så rå og så blær. Vi to kunne blive. Hvilken mascara er bedst at bruge, når man skal bokse? Vandfast. Vi skal finde noget babyolie. Og lav de minder, og lav de minder. Den lille sorte kjole tænder dig. Kan mærke, hvordan dine øjne holder mig varm. For du charmerer som en pro, plus du er rigtig lækker. Du får mig til at tro en. Så tager han billedet, han tager det nu. Og I jubler bare for hende, så I jubler bare, når I kan høre det. Tanken om, hvad vi kunne lave de næste mange timer. Så cool som du er, så rå og så blær. Vi to kunne blive. Lige nu ejer jeg det dansegulv, og ser du kigger på mig. Vi to kunne blive. Og lav de minder, og lav de minder. Kan du lide min stil? Jeg dækker din chill. Plus du vil som kron på den grill. Som kron på den grill. Og øjne alt, der ligner mere. Hvad skal du lave nu? Jeg skal holde øje med, at den her blitz fungerer helt perfekt. Hvilken en siger du? Den deroppe. Hvorfor er den så vigtig? Det er umiddelbart det vigtigste ved hele shootet. Det er lige præcis det lys, der kommer herfra. Den orange farve er det vigtigste i boxshoot, ved alle. Det kan måske. Sådan er jeg. Og I kigger begge op på Hansen. Sådan er jeg lige præcis. Jamen, det har noget at gøre med holdning. Jeg synes, mit på banen, mit hjørne er bare mere lige. Det røde hjørne trækker totalt skævt. Han trækker sådan hele tiden skævt. 3, 2, 1. Og lidt langsomt. Ja, spænd langsomt. Ja, du kigger over på modstanderen her. Du kigger sådan der. 2, 1, nu. Velkommen til Autentisk Røgslør. Og mit navn det er Strøm. Skal jeg spytte i spanden nu? Skal jeg spytte langsomt? Ligesom mig? Jeg ved ikke, hvordan det er forstyrret, men jeg tror, der er hul i den her spand for alt. Der er hul midt i spanden. Det er slet ikke en spand, det er et rør. Kigger du ind i kameraet her? Jeg skal nå, så hvor længe kan der gå? Få nu farten op, sig mig lige, hvad tænker I på? Ingenting kommer af sig selv, gør det vel, så jeg ruller med et tempo, som ingen kan forstå. For jeg fløj fra min fuldrede, men min barndom er uldskade. Og det nye liv fuldesad, nu bor jeg der. 3, 2, 1. Så prøv lige på at få den til at fokusere på mikrofonen. Okay. Og nu fokuserer den. 3, 2, 1, go! Ligesom min ven Gigi Direct kæmper for sin kæreste og søn. Studie og rod kuverter med posten, der er desværre svært for en DJ-karriere at belønne. Selvom de mener man kommer længst fra starten, ved lige at tænke klart en ekstra gang. Men hey, nu er det for sent at sænke farten. Kom med, vi må ud af sted. For nu er det på tide, lad dem få Hvor? Vi skal til Carlings, butikken Carlings, Købmagergade, og så skal vi marchere ned af Strøget og se, hvordan folk de tager imod os. Jeg synes, det er tarveligt, at det er en af rygerne, der skal have de her handsker på. Jeg har faktisk slet ikke humor. Jeg har bare meget store hænder i forhold til det er sjovt, som tingene udvikler sig. Jeg forsikrer dig, jeg var klar til at tage mit shit og bare split herfra. Men den følelse, jeg har forpligter mig til. Og det var jo så her, vi for 2 år siden for evigt Patrick som spontaner. Lige her, kan du se det? Deroppe. Ilum.
der fik vi overbevist Johnny Hansen, administrerende direktør, om at vi gerne måtte fotografere deroppe. I år der har vi snakket lidt mere med folk, så jeg tror, vi får lov til at fotografere de her steder den her gang. Jeg har gået for min med gråd og grin, og min stolthed og værdighed er velforvaret. Det her er hvad genren har savnet, for det bekymrer mig, hvor genren er havnet. Måden populariteten har gavnet, det er en ny dag, autentiske navnet. Kom med, vi må ud og afsted, for nu er det på tide, vi lader dem forbyde det. Jeg kan lide, hvordan det er blevet. Kom med, det er en ny dag, snart det går ned. Det er autentisk, for det er kun hvad jeg ved. Kom med, vi må ud og afsted, for nu er det på tide, vi lader dem forbyde det. Jeg kan lide, hvordan det er blevet. Og de to yderste må gerne kigge på hinanden. Det er autentisk, for det er kun hvad jeg ved. Det er for sent at sænke farten. Kom med, vi må ud og afsted, for nu er det på tide, vi lader dem forbyde det. Jeg kan lide, hvordan det er blevet. Kom med, det er en ny dag, snart det går ned. Det er autentisk, for det er kun hvad jeg ved. Kom med, vi må ud og afsted, for nu er det på tide, vi lader dem forbyde det. Jeg kan lide, hvordan det er blevet. Kom med, det er en ny dag, snart det går ned. Det er autentisk, for det er kun hvad jeg ved. Det er sjovt, som tingene udvikler sig. Jeg forsikrer dig, jeg var klar til at tage mit shit og bare split herfra. Men den følelse, jeg har, forpligter mig til at blive ved med at skrive. Jeg vil ikke fordrive min tid med at blive eller drikke mig stiv, for jeg holder mig i liv ved at give modspil til det negative. Jeg lægger hovedet på blokken, jeg lægger blot blik og blod på blokken. I har gået og glod på klokken, nu er tiden ind til at sætte foden på toppen. Det er mit liv, jeg lægger ned på papir, selvom jeg ved, at det bliver vendt og drejet. Jeg ved, at det bliver målt og bare, men jeg så ved, at det jeg siger. Det er mit første følge, mit selvportræt, og jeg har brug for helt og ret. Jeg har gået for min med gråd og grin, og min stolthed og værdighed er velforvaret. Det her er hvad genren har savnet, for det bekymrer mig, hvor genren er havnet. Måden på kvaliteten er gavnet, det er en ny del af autentiske navnet. Kom med, vi må ud og afsted, for nu er det på tide, vi lader dem forbyde det. Jeg kan lide, hvordan det er blevet. Kom med, det er en ny dag, snart det går ned. Det er autentisk. Ja, sådan der. Ja, lige præcis. Ja. Og sådan der. Og hvad er sikkerhedsord? Ja. For nu er det på tide, vi lader dem forbyde det. Jeg kan lide, hvordan det er blevet. Kom med, det er en ny dag, snart det går ned. Det er autentisk, for det er kun hvad jeg ved. Ja, det er fedt det der. Jeg tager en til. Du skal bare lige skynde dig, for jeg kan ikke holde den her. Ja. Med silkehud, natskud ind på jagt efter Tag dit ego ud i stereo. Daddy, hvad siger du? Daddy, hvad siger du nu? Daddy, hvad siger du nu? Gå hjem til mig. Jeg laver pudding. Jeg er klar. Putterskive. 3, 2, kom nu. Du er lige klar. Er I klar? Ja, jeg er klar. Ej, det er jo ikke kom ind. Er det blues nu? Jeg ser det superregler. Der er mit rygtede look. Det er look. Som er sådan en det kan bare ikke være rigtigt. Den vil jeg se jer alle sammen lave. Hvis I kan, så må I meget gerne hoppe alle sammen. Du går rundt og Synes du er god. part 2.
gør dig helt. Du tænker slet ikke så meget på det. Hør hvad med. De lyver for dig. Du var ham der, medløber, stik i rand, ryg, klapper typen, tal til hånden efter munden, løgn og ryg, det starter typen. Drengen i skolegården, der mobbede de små, med et uskyldig smil til læreren, og den hoppede de på. Du var ham der, rigmands søn, der havde det hele, ham der fik alt foræret, aldrig gad og del. Du var overset, efterladt, glemt og negligeret, desperat efter at blive hørt og kommenteret.